Skal vi ikke lige prøve at få lidt styr på e-sporten, eller begrebet e-sport, fordi nu har jeg hørt rigtig mange gange, mange forskellige steder, både online, men også når jeg kommer ud til alle de her forskellige møder, der er rundt omkring, hvor folk stiller spørgsmål og siger, er e-sport sport? Og det har også været diskuteret lidt i forbindelse med al den snak og virvar, der er omkring DIF. Det allerførste, der skal siges, det er, at folk blander nogle gange begreberne lidt. Vi har noget, der er idræt, og vi har noget, der hedder sport. Og kigger vi på idræt, ja, så er det noget med at løbe og springe og svømme og hoppe og sikkert også danse osv. I den sammenhæng, så har vi i e-sporten noget fingergymnastik, men det er også det eneste. Så e-sport er ikke idræt. Det siger sig selv. Men hvis man kigger på begrebet sport, så er det jo en lidt anden sag, fordi de fleste af jer kender nok alle de her vendinger, som man bruger i forbindelse med mange forskellige ting. Altså, så kig der sport i et eller andet, ikke? Så kig der sport i, hvem der fik den bedste karakter i matematik, eller der kig sport i hvem som bærer den største lavkage, eller hvem der tyller en bajer ned hurtigst, eller hvad ved jeg. Så begrebet sport bliver jo brugt, når det handler om turneringer, når det handler om konkurrencen, når det handler om dysten. Og derfor, lige netop derfor, er det det rigtige begreb, som vores branche har valgt. Altså, vi har jo ikke valgt begrebet e-idræt, som en formand eller næstformand for DIF nogle gange har snakket om. Det er jo ikke det, det handler om. Det er noget årsag til. Det har intet med idræt at gøre, men det er sport. Fordi når vi tager computerspillet og putter det ind i nogle rammer, hvor der er nogle turneringer, hvor der er konkurrencer, hvor man dyster imod hinanden, det er jo det, man kalder e-sport, elektronisk sport. Og derfor så er det den helt rigtige, det helt rigtige begreb, vi har fået. E-sport er sport.